kryptonit parfume. Burberry Her. Den er virkelig god. Den er meget mild. Og den holder også godt. Det er en blomsterduft, som... Den er meget sådan girly. Og feminin. Den er også lyserød. Så sådan her. Det her det er 50 ml. Og jeg har købt den på Luxplus. Der kan man spare penge, når man er medlem. Men jeg vil virkelig anbefale den, fordi det er en meget behagelig duft. Jeg har også fået komplimenter på den i dag.